Jeg er ikke den samme mere, som jeg var i den optagelserne. Det er et efteråret på landet. Det kan godt gå ind og blive lort. Kom her lige op. Det kan være lort af helvede til. Hvis det er så skide dårligt at lave, så er det det, der betaler huslejen. Han er jo syg i hovedet. Har du sagt forskellige ting? Jeg forstår spørgsmålet. Altså, for det første, så har jeg jo kontakt med en af aberne. Hvorfor har du valgt at være så fin i dag? Bryggeren? Nej, jeg var heller ikke med i bryggeren. Må jeg lige komme med et uddybende spørgsmål? Så bare den sorte på, tænker den slanker, den er sikker. Matador? Nej, det var før min tid. Det var også den, jeg havde på til premieren. Nej, det kan jeg ikke huske. Jeg synes, alle har ret til at kalde sig skuespillere, hvis de har en års indkomst omkring 1 million. Autør, instruktør, Trier. Ordene hænger sammen. Lars von Trier har et enormt joie de vivre. Han er et levende menneske, et legende menneske. I denne film leger han med mediet endnu en gang. Det hedder Automavision. Præfabrikerede billeder. En computer har tænkt tankerne. Trier har overladt ansvaret til maskinen. Sindssygt mærkeligt. Altså, da jeg første gang hørte om Automavision, så forstod jeg ikke en skid af det. Ikke et suk. Arbejdet med det var jo altså, kilde til morskab hver dag, fordi det er så idiotisk. Altså, man sidder en masse skuespillere, og så har kameraet bestemt at filme en køkkenrulle. Jeg tror, jeg har nok tænkt noget i retning af, hvad fanden har han nu fundet på? Altså, var det ikke... Altså, der skulle være noget benspænd, ikke? Så man bruger råfilm i 6 minutter på at filme en køkkenrulle, og vi ved, det bliver aldrig brugt. Ja, og her kommer sådan en film, og hvis det allerede nu ser ud som noget mærkeligt noget, så hæng lidt på, for her kan alle være med, det lover jeg. Hvornår er kunst kunst? Hvornår taler kunsten til hjertet? Hvornår taler kunsten til hjernen? Det er spørgsmål, man må stille sig selv, når man ser en ny Lars von Trier-film. Han er aktuel med direktøren for det hele. Det er en komedie. Vi har talt med skuespillerne om kunsten. Komedie er sjovt. Det her er alvor. Hvordan var det for dig at blotte dig så meget, som du gør? Du har erfaring, du er professionel, og så oven i det arbejde sammen med din mand, Casper Christensen. Altså, kunne du godt bære det, gå igennem det med ham på sidelinjen? Ja, det synes jeg. Jeg synes, at det var flot at se også, hvordan Casper ligesom... foldede sig ud som sådan, hvad skal man sige, en skuespiller i en mere klassisk forstand, ikke? Nej, godt, kom over! Er du færdig så? Hva? Iben, det er jo en stor rolle, du har i den her film. Ja, det er det. Det er det, og den har krævet stor forberedelse. Nu skal du holde kæft med det der, fordi vi bliver mere vrede, hvis du ikke siger det. Det er også en svær rolle. Ja, det er tydeligt altså, for enhver. Ja, altså man kan jo også sige, at den her hun er jo ambitiøs, ikke? Altså hun vil jo utrolig gerne ligesom til tops. Der kan ikke blive tale om den mindste smule knalleri, før du har fået en ordentlig slikketur. Sådan er det bare. Trier har fortalt, at han har bygget din figur over dit eget private liv. Hvordan er det egentlig at spille sig selv på film? At spille mig selv på film... altså, man bruger jo facetter af sig selv selvfølgelig hele tiden, men jeg spiller ikke mig selv på film. Det gør jeg jo ikke. Altså overordnet set, mener du? Ja, for eksempel. Ja, altså... Figuren minder om dig, ikke? Ja, det siger Trier, men jeg ved nu ikke, om den gør. Nå, prøv at høre, altså han siger jo, at du er sådan lidt blød og inkonsekvent som menneske, men ser du dig selv på den måde? Ja, bløder. Jeg synes ikke, der er noget ret med at være blød, men inkonsekvent, det er... Kom så. Åh, stor kram. Du hjalp vel Casper med replikkerne og coachede ham igennem også. Ja, gav det fylde til din rolle? Ej, der vil jeg nok sige, at altså, det var jo også... Nej, lige et øjeblik. Må jeg godt lige tale færdigt? Altså, det er jo klart, at Casper står fuldstændig på bar bund i sådan en situation. Så ikke... Han er jo ikke... Åh ja, det er klart. Det gør du da. Det gør du da fuldstændig. Du er da fuldstændig, altså mentalt så fuldstændig nøgen som en nyfødt baby i den her sammenhæng. Sofie, en af dine store scener i filmen, den foregår jo i zoologisk have foran abeburet. Hvad er det, man gør som skuespiller, når man skal ligesom bruge miljøet, man står i, og trække det ind i rollen? Altså, jeg havde jo ikke dialog med dem. Kunne du mærke, at du havde kontakt til aben? Det er ekstremt pinligt. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder, de aber, vi stod ved. Er det bavianer? Jens Albinus, du har jo før spillet sammen med Trier. Var det en tilsvarende oplevelse denne her gang? Altså, det spørgsmål forstår jeg slet ikke. Nej, jeg tænker på, du kender ham jo. Jeg har da aldrig spillet sammen med ham. Det er der ikke nogen, der har fortalt mig, jeg ville blive spurgt om. Nå, det kan være, jeg formulerede mig forkert. Du har jo været med i en Trier-film før. Nå ja. Men altså, den her gang, så var det... Der var det anderledes. Det var fuldstændig anderledes. Hvordan anderledes? Altså, jeg kan sige så meget, at det har noget at gøre med altså en del af castet. Mit erfaringsgrundlag er jo enormt, så jeg har opbygget min egen metode. Gantzler-metoden kalder det, så jeg helt klart ved, når jeg får en rolle, nøjagtigt, hvor jeg skal gå ind. Og det var heller ikke nogen undtagelse med Ravn her. Han hedder Ravn. Det er en fugl. Hvordan ser ravnen ud? Så har du åbningen ind til karakteren. Ravn. Du har ikke været usikker? Jamen, sgu da ikke mere end andre. Jeg render sgu da ikke rundt som en tosse rundt inde i byen. Og nu skal jeg ligesom mærke efter, og alt jeres bræk og jeres pis. Og jeg spiller dig ind? Jamen, jeg siger det, som det er. Det der skideskole. Nej, du ved da ikke en skid. Du kan bare ind det med træsko på, og nu skal jeg fandme lige imponere Lars von Trier, det virker, det virker. Det gør det da i hvert fald ikke. Du sidder der bare som sådan med herovre i hjørnet. Ja, sådan lige... Hold kæft, hvis det ikke havde været for mig, så havde du simpelthen gjort den mest latterlige figur i den, for det gør du i øvrigt også. Du grænser fandme lige til. Kan du komme lidt nærmere, hvad det er, det handler om? Hvad er det, du gerne vil fortælle? Jamen, man skal passe på, hvad man siger, ikke? Men Peter, nu fortæller du så åbenhjertigt, måske for første gang, om Gantzler-metoden. Var det et teknisk greb, som du og Lars von Trier også talte om, at du skulle udvikle undervejs? Jeg vil sige det på den måde, at jeg er meget sikker på, at Lars var klar over, at jeg havde en form for helt særlig teknik. Vi talte ikke om det så meget, fordi altså, jeg personligt bryder mig ikke om, at man går ind og roder og rager i mine teknikker. Men jeg har så hørt og omveje, at Lars har udtalt sig utrolig positivt omkring min person. Ikke bare privatperson, men også som skuespiller. Og han omtalte den metode som værende utrolig værdifuld. Undskyld. Jamen, det er da også fint, hvis du gerne vil gå igennem livet med den der fuldstændig hule, tomme forestilling om, at du kan noget som helst, så er det da fint med mig. Gider fandme ikke sidde og filme i det her. Og jeg vil godt ud. Angst og poesi. Poesi og angst. Begreberne er tæt forbundet i kunstens verden, i Triers verden. Mange skuespillere bruger angsten som drivkraft. Og man kunne spørge, er angsten drivkraft? Louise, var du bange under optagelserne? Hun var lidt bange. Hvad? Nej, hvor siger du det? Man er jo altid som skuespiller bange for at være god nok. Og for at blive elsket. At man, altså, det er jo primært det, hvor vi gør det her. Var du også bange? Ja. Ja. Det var hun. Du har den der tone med en masse vittigheder. Nogle gange så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal tro. Og så kan jeg ikke rigtig svare, hvis jeg ikke ved, om der var en vittighed. Har du nogen erfaring med at spille med aber ellers? Ja, det har jeg. Altså, jeg har gjort det før. Stiller du krav som skuespiller i sådan en situation med din erfaring, du har tidligere arbejdet med aber, at nej, denne gang da vil jeg ikke røre ved dem? Nej, altså du mener, om jeg krævede, det skulle være andre dyr den her gang? Ja, eller kontakt med abekontakt simpelthen. Hvorfor noget? At det vil du ikke have. Nej, det kan jeg jo ikke, når der er en pointe med, at det er aber. Så jeg er selvfølgelig villig til, altså hvis det tjener scenen bedst. Altså det der skuespiller, det er utrolig hult, og jeg mener ikke, man kan lære det. Altså det, enten har du den, eller så har du den ikke. Og jeg synes da, Iben har den. Hey, altså hun er skide dygtig, og hun er bare blevet lidt ældre, og så er der selvfølgelig ikke så meget, hænger rollerne ikke på træerne mere. Man kan ikke lære det at give, eller timing, eller hvad fanden det hedder. Det kan du ikke lære på en skole. Det er også derfor, det er deres statens teaterskole, og deres rend mig i røven, mand. Og så rend rundt, du ved, og kan du mærke, at du går på sand, og kræfterne ikke er noget sand. Hvem er det, du prøver at narre? Jeg har været skuespiller nu i 16 år. Okay. Jeg har været med i omkring 15-20 film. Det, der først falder mig ind op på Fars Hat. Nej, den var jeg så ikke med i. Ved du, hvad jeg hedder? Jeg har en sjælden evne til at påvirke folk omkring mig, bare ved at tænke tankerne. Og derfor, hvis jeg sidder og ser en anden skuespiller, der måske ikke helt har fat i den tykke ende, så kan jeg mentalt overføre noget instruktion til Lars, som han så kan give videre til dem. Og som regel meget brugbart. Peter Gantzler, han er en meget, meget syg person. Meget, meget syg. Hvad mener du med det? Ja, det tror jeg ikke, vi skal nærmere ind på. Jamen, du kører ikke, altså Peter Gantzler syg i hovedet. Altså, han er vel bare skuespiller. I spiller vel bare sammen i film? Så det er bare godt, at det er mig, der er instruktør, og du er bare skuespiller, ikke? Du må spørge din karakter, om det hænger sammen, mønstret. Jeg kan mærke på dig, der er en historie med din egen angst. Hvor ligger den historie? Det vil jeg helst ikke tale om. Og du siger ikke noget. Hold da op. Men I må have været bange for Automavision. Vi har faktisk opfundet noget, som hedder Automa Action. Som er det, som svarer til det samme. Som er, at når du spørger om noget, så tror du, du får det svar, som du har spurgt om, men det gør du ikke, du får et andet svar. Er det nødvendigt som skuespiller at have den her angst med i værktøjskassen, om man så må sige? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes... Altså... Det var det meget varieret kost i kantinen, synes jeg. Altså, det var jo sådan lidt... Altså, det var jo dagens højdepunkt, ikke? Hvordan man... Om man blev tilfredsstillet med maden. Og så er det, at du kan udkomme. Ikke? Det er jo det handler om, mand. Ikke? Og så er det klart, du ved, at man har spildt 4 år af sit liv på at fucke rundt og drikke fredagsbajer og prøve at danse lige forskellige farver i sudsko. Jeg tror, jeg fandme, man bliver bitter bagefter. Når vi andre, der kan... Altså, jeg har taget HF. Hvilke film har du været med i? Jamen, der er sgu mange. Jeg kan ikke huske dem alle sammen nu, men altså, jeg har da været... Der er også meget, jeg har sagt nej til. Jeg har sagt nej til rigtig meget. Er det Trier, du er bange for? Hvordan mærker du, at Trier, han er en sand autør? Ja, du må spørge om noget andet. Når Trier ringer til dig, tænker du så, okay, Trier, det er lige med priser. Nu får jeg en pris mere til kaminen. Ja. Billetsal, eller skal vi sige seertal, eller skal vi sige Billedbladets guldrose som tv-vært. Hvis vi absolut skal i den vej, der, det ved jeg ikke, om du har lyst til, men hvis vi skal det, så er der, ja, så er vi alle sammen sat priser. Har du lagt mærke til, at vejret hen over Nordsjælland har forandret sig radikalt, siden vi optog den her film? Hvad? Jamen nu bor jeg i den nordlige del af byen, ikke? Og vejret hen over min have har simpelthen ikke været det samme siden. Hvad har det med Peter Gantzler at gøre? Jeg prøver at spørge Peter Gantzler om det. Alle skuespillere er jo ikke lige modtagelige. Og det cast, vi havde på den her film, jeg havde ikke nået at få givet Lars helt præcise direktioner om, hvem jeg synes, der skulle spille de pågældende roller. Så han er kommet til at vælge lidt usikkert nogle steder. Men altså, det er jo menneskeligt at fejle. Men det var svært specielt med ja, det kan jeg godt sige. Det var svært med Jens. Altså, jeg har nede mellem anden og tredje rygvirvel, ikke? Der har jeg sådan et sted, som ikke har været det samme siden optagelserne. Og hver gang jeg hører det der navn, så bliver det altså ikke bedre. Kæft, hvor er jeg rasende! Ravn er hovedrollen, og derfor er det også vigtigt for mig, at Jens på en eller anden måde hele tiden respekterer, at jeg spiller hovedrollen og lægger sig i kølvandet. Og det synes jeg, han havde lidt svært ved. Altså, det er tydeligt, at han ikke har nogen metode overhovedet. Han kommer fra en helt anden, måske mere klovnet skole. Og det er frygtelig svært at arbejde med nogle gange. Det er det altså. Du spiller jo bare bange nu. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, det gør jeg. Ja, vi spiller bare. Det er det, en skuespiller kan. Ja. Var du med i den der Idioterne så? Ja, den var jeg for eksempel med i. Har du set den? Ej, jeg har set nogle klip fra den, ja. Altså, vi har ikke tid til at sidde og se alle de film. Nej. Det har I jo ikke. Der er jo så mange film at se. Ja, selvfølgelig gør det, selvfølgelig. Tak selv. Går du efter både Bodil og Robert normalt, når du går ind i roller? Nej, jeg går nok primært efter Bodiler. Hvordan vurderer du så troværdigheden i den replik? Smutte. Ikke dårligt. Smutte. Jeg synes, Robert er lidt mere uforudsigelig, for at være helt ærlig. De er svære at kalkulere med. Det virker meget vilkårligt. Så man kan nærmest matematisk gå ind og sige, okay, her er der Bodil-materiale? Ja. Følte du ikke selv, du fandt udenfor, da I lavede film? Jo, det er klart. Jeg kan jo ikke sidde og være så narcissistisk og glo mig selv i spejlet og rette på mit hår, som Peter Gantzler i timevis. Der røg jeg lidt udenfor. Til gengæld så har jeg haft nogle andre oplevelser, som de jo ikke er med på, fordi de ikke tjente penge, fordi de bare stod på et eller andet loft og improviserede. Der var vi andre ude på stand-up-scenerne og hive penge hjem. Og jeg kan godt sige dig, der var gratis drinks, og der var fuld gas på, og der var damer og hele det lort der, ikke? Som er med til at gøre en mand stærk. Der er ikke nogen, der er forpligtet ud over deres evner, og på den måde fik jeg sgu ondt af Jens, fordi det var tydeligt, at han ikke kunne løfte opgaven. Og ja, jeg kom også til at skose ham nogle gange, sætte ham lidt på plads. Altså, vil du have det bedre med, at vi slet ikke taler om Peter Gantzler overhovedet? Jeg tror, det er bedst. Jens, den her film er jo også... Nej, nu må du stoppe. Nu må du stoppe. Jeg kan ikke mere. Stop. Trier-filmen, alright, det er da lidt sådan kunstlort, ikke? Men altså, nu Trier er en mand, som er røvusikker, ikke? Og så møder han en eller anden, som ikke er det, og så hænger han så lidt på mig. Altså, det synes jeg da er fint nok. Så ringer han lidt, du ved, og fanden gør jeg? Jeg vil ikke flyve, og så siger Trier, for helvede, mand. Kør. Der er ikke det der blik fra de andre, hvor de lige kigger på dig. De ved godt, at hun har vundet priser. Det må du snakke med dem om, altså. Du kan ikke mærke det? Jeg tror simpelthen, at jeg vælger at lukke af for den. Har Trier ikke vundet flere priser, end jeg har? Det må han da for. Jeg kan ikke sige, at jeg er en mentor for ham eller en coach, men jeg er sådan en sten, han kan stille sit filmmesterskab værk på, måske. En rock, ikke? Du er måske den, der fører Trier videre ind i en ny generation. Det gør Trier selv, men du ved godt, altså hvis Iron Maiden laver en koncert i Edinburgh, det er dem, der optræder, men hvordan er de kommet derhen? Med den det enorme overskud, det tror jeg vist godt, jeg kan sige, uden at... Jo, det tror jeg. Ja. Det overskud, som du har, og, som du har i den her situation også. Nu, ja, ja. Hvis du skal bruge det til at give Lars von Trier et råd, som han kan tage med videre på sin videre færd, hvad skulle det så være? Når du ikke kan være som mig, Lars, så vær som dig selv. Ja. Hvad er det bedste råd, du har givet ham? Jeg tror, det har været... Træk vejret, Lars. Og så er der bare i gang, ikke? Bare i gang. Ikke alt det der. Hvad fanden? Jeg skal lave noget nyt, og jeg skal have Bjørk med. Drop det, ikke? Vi laver noget skæg. Når folk vil sidde om en 100 års tid og se tilbage på de film, som jeg har lavet, så vil de nok kunne se. Hold da kæft. Der var sgu en, der havde fat i den tykke ende. Jeg kan lige se, om Iben er okay. Fordi hun har bilnøglerne og sådan noget, så det er godt lige med hjem. Men har du ikke flere spørgsmål efter det spørgsmål? Jo. Altså, vi spiller jo. Ja. Spiller du? Ja, jeg spillede der. Kunne du mærke det? Nej. At jeg... Det er et godt skuespil heroverfra. Jeg prøvede at spille. Nu har de selv oplevet det. Indblikket i kunstens verden. Afmagt, magt, glæde, begejstring, følelser, angst, virkelighed, parallel virkelighed. Tak fordi de kiggede med. Altså når man kommer sådan om dagen, ikke, og skal lave optage en scene, så er det jo en... Så kommer man ind i forskellige rum, ligesom morgenen. Og et af dem, som man hele tiden bevæger sig i, er nok det angstfyldte. Jeg kan godt sige det, som det er. Altså, hvis I ikke gider at lave det interview, vi har aftalt, ja, så må I selv, så kan I selv sige, hvad I vil. I gider ikke svare på spørgsmålet. Jeg går så. Det er fint. Det er fint. Man kan ikke lade være med at grine, når man har angst. Det hører sammen. Det er perfekt. Det er jo super. Godt klip.